Nu er der gået næsten et døgn siden, at temperaturen den faldt. Og der er gået nat, hvor hun har været urolig. Og hun er ikke begyndt med det helt store pusten endnu. Men hun begynder med, at vi finder steder, hvor hun kan føde. Så hun prøver at finde huler, hun kan gemme sig under, eller skurvogne eller lignende. Så derfor er det vigtigt, det sidste døgn, eller det døgn, når temperaturen er faldet, altid at have snor på din hund. Fordi lige pludselig kan hun gemme sig et eller andet sted, hvor det er svært for dig at få fat i hende. Jeg kender en, som ikke havde snor på sin hund. Det er det sidste døgn, inden den skulle føde. Og den besluttede sig for, at den ville ind under en terrasse, og der ville den blive. Og de måtte, det var frostvejr, ligesom det er i dag. Og de måtte få fat i en skruemaskine og skrue brædderne af. Og for at få hunden ud, og dernede havde den allerede født en valp. Så husk at have snor på jeres hund. For selv den mest lydige hund kan lige pludselig beslutte sig for, her vil jeg føde, og så bliver den der. Nu er det blevet aften igen, og Carla er gået ind i sin fødekasse. Det er en kasse, som der er lavet, hvor der er et låg på, der sådan lige kan rykkes lidt. Ude i siderne er der sat pinde op, sådan at når valpene de bevæger sig, at de kan blive mast om bagved, fordi hun ikke kan nå derind. Så hun ikke kan på den måde, hvis hun ligger sig oven på en, så kan den skubbe sig bagud, og så på den måde komme om i et frirum bagved. Så her ligger hun nu. Efterhånden som vejerne tager til, begynder hendes tunge med at bevæge sig mere. Og efterhånden som vejerne bliver kraftigere og kraftigere, vil der også komme mere en krølle på, tungen. Nu er klokken 2:30 om natten, og Carla har haft kraftige vejer i en lang tid. Man kan se, at tungen bliver meget mere... jeg ved ikke, om I kan se det, men jeg kan se på tungen, at når vejerne lige tager til. Og hun har sådan lidt ligesom som mennesker også, hvor der er perioder, hvor den bare ligger helt stille, og den ikke siger noget, og ikke puster særlig meget. Pludselig så kommer vejerne igen. Det, jeg mærker efter nu, det er, om hun begynder med at sive. Om hun bliver lidt våd bag til her. Og det gør hun ikke så meget endnu. Nu er klokken 4:30 om morgenen, og jeg går nok træt. Og ligesom jeg kunne sove lidt, så jeg har nogle soveballer. Og nu har Carla lagt sig til mig. Jeg har været ude at lufte hende hver halve time. Nej, det passer ikke. Jeg har lige der lige på en time nu her. Det halve eller hele time vil hun gerne ud. Hun er urolig, og nu er hendes tarme tømt. Der kommer ikke mere, så nu ved jeg godt, at når hun gerne vil ud nu her snart, så behøver jeg ikke tage hende ud, fordi at der kommer altså ikke mere. Tarmen er tømt. Så nu skulle der gerne snart til at ske et eller andet. Men hun... nu får hun lov til at ligge her. Fordi så kan jeg i hvert fald lige lukke øjnene og sove. Og så kan jeg mærke, hvis det er, at der sker et eller andet. Fordi så kan jeg mærke, at hun bevæger sig. Nu er klokken 6:30, og vandet det er begyndt med at gå.
sådan stille og roligt. Og når vandet går, så skulle den første hvalp gerne komme i løbet af, en halv time. En halv times tid. Se, der går mere vandet der. Nu bliver jeg tilfølger med. Der er den faktisk kommet. Kan vi få lidt lys på, Kalle? Det, som jeg holder øje med nu, det er, at der er liv i den. Nu er den ikke kommet helt ud endnu. Og nogle hunde klarer det selv, og andre gør det ikke. Men der skulle gerne komme en moderkage med ud nu her også. Og nu er det lige. Må vi lige prøve at se. Der er godt liv i den her vand. Og nu er moderkagen stadigvæk derinde, men den skal hun nok hive ud. Fordi hun lige... Sørg lige for at tørre den lidt her, fordi så får jeg lige lidt gang i den. Gang i lungerne. Og det bliver en sød pige her. Imellem fødslerne, så kan det være helt roligt. Og lige pludselig så begynder hun igen med at puste, og det er simpelthen veerne, der lige tager til igen. Så det kommer sådan i bølger. Så på den måde kan man også regne ud, at nu kommer nok den næste hvalp snart. Nu er der født to hvalpe, og det er vigtigt, at de får lov til at sutte. Fordi de er simpelthen med til at gøre, at veerne kommer. Sådan er det, at fødslen går nemmere, så man skal ikke tage dem fra for at beskytte dem, men lad dem endelig sutte, og jo mere, jo bedre.